Massage er en nem og behagelig måde, hvorpå du kan holde din krop sund og i form. Det kan selvfølgelig ikke erstatte regelmæssig motion og sund kost, men det har nogle helt andre kvaliteter i forhold til at optimere din krop og sjæl. Regelmæssig massage fjerner alle de skadelige affaldsstoffer i kroppen, optimerer dine muskler, booster din huds elasticitet og derved modvirker rynker og giver den glød. Sidst men ikke mindst, så fremmer massage de hormoner, der gør os glade og får os til at slappe af. Heldigvis er massage i dag ikke en luksusting, men kun får til specielle lejligheder. Det er blevet en hverdagsting til en pris, hvor alle har råd. Få regelmæssig massage på Randers største massageklinik i Toldbodgade.